Det er tidlig morgen op på bjerget lidt uden for Chichicastenango. På dette hellige sted, kaldet Pascualabac, med de 1000 år gamle offersten for majajægernes jordgud, gløder gårdstadens offerbål stadig. Denne morgen er det endnu for tidligt. Men snart dukker en familie bestående af børn og mødre op. Det er et af majajægernes helligste steder, og her kommer man fra hele landet for at ofre blomster, stearinlys, brændevin, æg, høns og cigaretter. Kvinderne har levende høns med, der senere skal lide offerdøden. De får hurtigt et følgeskab af en far og en søn, der gør forberedelser til dagens ceremonier. De farvede stearinlys er en ingrediens, der går igen overalt i majajægernes religiøse ceremonier. På markedspladsen i Chichicastenango, uden for kirkerne Iglesia Santo Tomás og Capilla del Calvario, foregår lignende religiøse aktiviteter. Den katolske kirke og maya-religionen lever side om side, ja nærmest symbiotisk forbundet. På pladsen uden for Capilla del Calvario forberedes offerbålet minutiøst. Kirkerne her ved markedspladsen i Chichicastenango er bygget oven på gamle maya-helligdomme, som et forsøg på i den første kolonitid at knægte naturreligionen. Men i dag har de katolske kirkemyndigheder måtte tillade maya-alter selv inde i kirken. Langt de fleste maya-indianere bruger dog den katolske kirke på almindelig vis, som man ser det i andre latinamerikanske lande. Palabra de Dios. Al verlo Jesús se enfadó y les dijo: dejad que los niños se acerquen a mí. La encíclica Dios es amor, Deus es caritas. Man tænder lys for sine døde og beder en bøn. Maximon er en træfigur med karaktertræk fra både maya-guder og apostlen Judas. Lys og cigaretter tændes også for halvguden og troldmanden, den hellige Maximon. I byerne omkring Atitlán-søen findes figuren flere steder. Røg og smøger og cigarer samt brændevin og penge er faste offergaver. I Santiago Atitlán viser en mand os hen til det hus, hvor man opbevarer figuren dette år. Es el Dios, pero un santo muy religioso, un santo muy especial. Todas las cosas Maximón, una persona viene a regalar sombrero, una persona viene a arreglar chaqueta, una persona viene a arreglar panuela. ¿Por qué viene a regalar? Para pedir suerte buena de trabajo, de negocio. ¿Entiendes? Dan el cigarro y dan el necor. Y dan el típico, lo que quiere el deseo de la gente, depende del deseo de la gente, que depende de la fe. La fe. I byen San Andrés Ixtapa, en times kørsel fra Antigua, er der en større helligdom for Maximon, som folk i tusindvis valfarter til i weekenden. De tror på, at hans magiske evner kan give dem et lykkeligere liv. Men selv for majajerne kan både katolicismen og naturreligionerne med det umådeholdende forbrug af overtro og spiritus være for meget. Siden 1970'erne har forskellige evangelske kirker med hovedsæde i USA fået større og større indflydelse.
på markedet i Santiago Atitlan, kun få husblokke fra, hvor hans hellighed Maximon har husly dette år, agiterer en evangelistisk sekt på majasproget Captiquel. Og at man har succes med den prædiken, vidner den stadig stigende tilgang om. De evangeliske kirkesamfund har nu opbakning fra næsten 35% af befolkningen, fordelt over hele landet.